bitches. +10 minimum. Så der er jo aldrig tvivl om udfaldet. Nej, det er sådan, er det bare, når folk gerne vil. Hvis det er sejre, så har alle de runder, vi gerne vil have. Mm. Så får vi stadig plus 2 runder over dem. Ej, det er godt spillet, du der er en AGP. Jeg synes, er I gået videre, Søren? Det ved jeg ikke nu, og jeg er simpelthen spændt som et lille barn, om vi går videre. Søren, du er et lille barn. Du er et lille barn. Au, au, det gjorde faktisk herud. Det er fordi, jeg kastede et tak. Det er fast. Ej, au, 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 helvede. Det har jeg set det gamle afsnit. Det er sjovt, det er det er, når man sidder sådan, som man normalt vil være til lægen, sådan i sort. Så plejer der at være sådan en kerne af spillere, man snakker med hele aften. Også når man sidder og drikker. Og så kommer der bare til sådan en dag, hvor man ikke kender nogen som helst. Og så er det sådan, lad os gøre det. Så bare, Magnus, jeg tager min jakke på, og så bliver vi, ja. Så kommer der en bare, ja, Dr. Dre eller Tupac, fordi prøv her. Prøv her. Vi skal fjerne af. Ja. Alle gange i år, jeg plejer nok. Og det er allerede fuldt fælde.